Halløjse. Så er jeg på vej på restauranten Sime eller sådan noget, sådan U-S-I-M-E. Det skulle have det bedste larm i området omkring Pakostane, Biograd. Vi bliver nødt til at gå ud. Vi skal have helt stik lammet i aften. Det ser ret lækkert ud. Kig op til overfladen. Hej. Er det restaurant Usime? Så er det godt. Sådan. Så har vi lige fået 1,5 kilo lam fra et helt stik ud fra grillen. Ej, du skal have sådan en tand der. Nej, jeg skal ikke have en tand. Ja, det er en bord. Nå, skal jeg hjælpe med at finde det lidt frem? Det er den der, det er vi enige om. Ja. Zoom lige ind her, så vi kan se. Hvordan gør man det? Ja, du kan ikke zoome, du skal bare tættere på. Det er den her krøllede sag. Den prøver vi lige. Jeg kan sige så meget som, at den er der. Jeg tror, jeg vil have frontallapperne. Er du klar? Skål. Skål. Mhm. Skål. Cremet. Så har vi smagt det. Så har vi smagt det. Det er en lidt mærkelig konsistens. Mhm. Du får lidt tiks, kan jeg se. Den har sådan lidt... meget... Den er meget mør, blød. Ja. Og så meget fed. Ja. Lidt, altså, nu ved jeg ikke, om det var fordi, jeg har spist frontallapperne, at jeg har så der sådan lidt eftersmag. Og så har man som om, det er ikke rigtigt bare som om en gaffel, det mætter helt vildt meget. Jo, det er utroligt, som det mætter. Det mætter helt vildt. Ja. Altså, det skal man gerne have med. Nej, det er ikke svært at sige. Nej, det er det ikke. Men det mætter. Kom så. Det er vældig. Jeg skal ikke have den. Jamen. Ja, det er. Det kan man godt mærke for dem. Kan man ikke booste? Kan du se det, hvordan det booster? Du. Vi kan lige vende ham, så man ikke er i tvivl. Nej, der er ingen tvivl. Au, er der en flere, er der andre, der skal have mere jern, eller så napser jeg lige resten. Sådan. Ej, jeg skal lige have lidt salt på, jeg synes, det mangler lidt. Er ikke rigtig mange lidt salt? Jo, jeg mangler lige lidt salt. Mm.